Du vil ikke sige, at jeg sidder og peger hen sammen, nej, det er rigtigt. Men havde I noget at byde ind på, fordi jeg har ikke lavet så meget spændende her. Jeg blev faktisk utrolig berørt af at få det her opkald, fordi så er jeg åbenbart utrolig frastødende. Og så tager jeg mig selv, hvor finder frastødende mennesker en kæreste? De finder selvfølgelig en frastødende kæreste på netdating, fordi der kan man ligesom ikke se hinanden før. Så jeg oprettede sådan en datingprofil, og så tager jeg mig selv til at kigge på de her profiler, og hold kæft, hvor er der mange tosser, mand. Man kan skrive sådan en sms ind, hvor man kan skrive en scorereplik, som sådan ligesom får folk til at kigge på ens profil. Og så er der en tosse, der har skrevet: hej piger, kunne I ikke tænke jer at høre mig synge Bingo Bango-sangen fra TV2? Og så er man bare tosset. Så er man væk. Altså jeg skrev til ham, det var jeg nødt til. Det er super meget ud af en scorereplik, det der. Det kunne være fedt, hvis han så havde flettet scorereplikker ind over Bingo Bango-sangen. Kommer du tit her? Men jeg er ude af noget frisk liv. Men jeg gik ind på YouTube og så den her video her. Det er jo ikke engang bare bingo-sangen. Han tager jo lige og optager fra de sidste par numre, de bliver trukket. Så står han og æber efter Anders Stjernholm. Så når man kan høre Stjernholm inde i fjernsynet siger nummer 79, så står der også bare, så nummer 79, så er det snart bingo. Så er det snart, ja, der er bingo. Og så begynder han bare at synge. Det er jo virkelig. Kan man se den på YouTube, eller hvor? Du kan gå ind og søge på Robert Geo Larsen på YouTube. Det er Geo Larsen. Eller vent til om 3 måneder, hvor han er Bingo Bango værd. Robert Geo Larsen. Ja, det er præcis. Så sidder han og synger med på den. Den er også, den er jo svært med de der svære ord i la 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 bingo. Hvad er nu det næste? Men i den sammenhæng, så har han lagt flere videoer ind, hvor han også synger Spændt op til lir. Eller det vil sige, han synger kun én linje fra Spændt op til lir, det er resten af sangen, der så han bare sangen med lyd og glad. Ja, det er han. Han kan sange med lyd. Ja. Så han hele sangen med du-du-så. Altså nej, så når det er yoghurt, så står han bare og sådan, så kommer der lige et enkelt ord ind, og ellers så bare, ja, i et enkelt ord. Ja, han kommer lige med et enkelt af de ord, yoghurt han synger, så kan han ikke følge med mere. Så det er lidt ligesom gamle mennesker, der skal prøve at rappe. Ja. Simpelthen sådan havnen. Havnen. Ja, fra...